Så var det i sidste uge, at regeringens antimobbe-strategi blev lanceret, og i den forbindelse der kom det også frem, at en tredjedel af alle skoler endnu har til gode at få udarbejdet en lokal handleplan imod mobning. Når man skal i gang med sådan et stykke arbejde på sin skole, eller sin institution, eller sin arbejdsplads for den sags skyld, så er der nogle ting, jeg synes, det er rigtig vigtigt at være opmærksom på. Fordi det er jo sådan, at på en eller anden måde, så former det værktøj, vi har, også vores blik på, hvad det er, problemet er. Så alt efter, hvilke beskrivelser vi putter ind i sådan en handleplan, så betyder det rigtig meget for, hvordan vi agerer i de forskellige løsningsstrategier, vi prøver at udarbejde. I forhold til mobning, så synes jeg, der er noget i forhold til retorikken, der i hvert fald kan gøre mig lidt træt allerede, når man går i gang med at tale om det. Og jeg tror, det handler om, at alene ordet mobning på en eller anden måde kalder på for mig meget hurtigt sådan en tanke om, hvem var det, der gjorde det, og hvem var det, det gik ud over. Og så er vi i gang med at lave sådan en position med den onde udøver og det stakkels offer, som i virkeligheden ikke gør noget godt for nogen af de her personer. Så spørgsmålet bliver jo, hvad kan man gøre i stedet for? Dorte Marie Søndergaard har været med til at skrive en bog, der hedder Mobning, sociale processer på afveje. Og den her undertitel, sociale processer på afveje, synes jeg i virkeligheden er rigtig velformuleret. Fordi man kan sige, den har øje for, at mobning ikke er en ond proces, eller det er ikke en proces, der egentlig handler om at ville de andre ondt. Det er en social proces, der har taget en skæv retning. Hvordan det? Jo, det viser sig faktisk, når man går ind og kigger nærmere på, når de her uhensigtsmæssige ting sker, at dem, der kommer til at udøve den mobbende adfærd, faktisk ikke gør det for at være mod andre, men fordi de selv er bekymrede for deres plads i fællesskabet. Der er ingen af os, der har lyst til at være på kanten af fællesskabet, og der er ingen af os, der har lyst til at have følelsen af ikke at have kontrol med, om vi er inde eller ude. Så derfor bliver mobbende adfærd en måde at tage kontrol over, hvad er det, der er inde for tiden, og sikre på den måde sin egen deltagelse i fællesskabet. Man ser også indimellem børn, der gør meget uhensigtsmæssige ting, og man tænker, det var alligevel mystisk at gøre sådan, kan han ikke se, at det bringer ham på kanten af fællesskabet. Men det er faktisk også en proces, hvor man ultimativt siger, så tager jeg om ikke andet kontrollen over, at jeg selv vælger at melde mig ud af fællesskabet. Det her, det er jo nogle komplicerede processer at have øje for, og derfor synes jeg netop, at narrativ praksis har nogle gode handlestrategier, som man kan læne sig op af, når man skal udarbejde sådan en anti-mobbeplan på sin lokale skole, institution eller arbejdsplads. Der er for eksempel det gode gamle eksternaliseringsbegreb, hvor vi taler omkring det her med, at det aldrig er personen, der er problemet, det er problemet, der er problemet. Så med eksternalisering får vi løftet ideen væk om, at den uhensigtsmæssige adfærd afspejler nogle særlige karaktertræk i personen. Men netop det her med at sige, at det er en problemstilling, der finder sted i gruppen, i fællesskabet, i de sociale dynamikker, og det er der også, vi må sætte løsningen ind. Et andet citat, jeg samtidig læner mig op af, det er Ross Greens citat om, at mennesker, der kan opføre sig ordentligt, gør det. Det minder os om, at når vi skal tale med børn og unge kollegaer omkring den uhensigtsmæssige adfærd, så skal vi andet og mere end at slå hårdt ned på urostifter og få forklaret folk, at det de gør, det ikke er smart. Det ved de på en måde godt, og hvis de kunne gøre det bedre, hvis de kunne sikre deres egen indlemmelse i fællesskabet på en bedre måde, ville de gøre det. Vi er derfor nødt til i fællesskab at være med til at skabe nye handlemuligheder, og som sagt synes jeg, at det narrativ kan nogle ting i forhold til det, både i de konkrete processer og også i udarbejdelsen af strategier. Så hvis du trænger til lidt narrativt selskab i forhold til de her processer, så håber jeg, vi ses. Hej!